Regning. Er du klar? Ja, jeg er klar. Jamen, vi har trukket spørgsmål 3. Rentesregning, og under rentesregning skal vi forklare begrebet indekstal. Indekstal er et tal, der bruges til at sammenligne forskellige tal, der måske ligger i helt forskellige størrelsesorden. Det kunne for eksempel være, at din løn over en måned, over et årti udvikler sig så meget, og det sammenligner med prisen på rugbrød. Jamen det kan godt være, at din løn er steget med 3.000 kroner i løbet af de 10 år, og rugbrød kun er steget med 4 kroner. Men hvad er egentlig steget mest som et forholdstal? Der kunne man bruge procenter, men man kan også bruge indekstal. Jeg vil starte med at vise, hvordan vi konstruerer indekstallene. Meget ofte, når vi taler om indekstal, så relaterer vi det til nogle år. Det er ikke nødvendigt, men det kunne det være. Så har vi nogle år her. 2000, 2005, 2010 og 2015. Det der i hvert fald skal være på nogle indekstal, det er en værdi. Det kan for eksempel være en pris, en indtægt, et befolkningstal eller whatever. Der skal være en værdi. Det kunne så være din månedsløn. Noget i den stil her. Så opererer man med indekstal, og i den forbindelse har man noget, der hedder et basisår. Et basisår, det er det år, vi tager som udgangspunkt. I basisåret er indekstallet altid lige 100. Ofte tager man det første år som basisår, men det er ikke nogen naturlov. Hvis vi tager 2000 som basisår, så er indeks 100 dage. I virkeligheden betyder et indekstal, hvor meget er det her pågældende tal i procent af 15.000. Og så er det jo logisk, at indekstallet altid er 100 for basisåret, for hvad er 15.000 i procent af 15.000? Ja, det er 15.000 taget i procent af 15.000. Så ganger vi med 100%. Det må vi gerne. 100%, det er 100 del, det gør ingenting. Og så får vi noget altså. Det er beviset for, at basisåret altid vil have indekstallet 100. Jeg vil gerne beholde skemaet, så jeg sletter lige det her. Fordi nu vil jeg finde indekstallet for 17.000, altså for 2005. Det er 17.000 taget i procent af 15.000. 17.000 divideret med 15.000 gange 100%. Det giver 130. Tilsvarende vil det her give 127, og det der vil give 133. Det er bare sætte dem ind der og regne. Hvad kan man bruge indekstal til? Jo, det allerletteste, det er, hvis du nu får spørgsmålet, hvor meget er din løn frem til 2.500 steget i procent i forhold til år 2000. Så snart vi skal regne procent i forhold til basisåret, rigtigt udregnet, så er det jo tallet 133 divideret med udgangspunktet de 100, og så det giver jo så 1,33, og så kender I det minus 1, så er det 0,33, og så gange 100, så du får procent, så er den steget 33%. Men I kan se det med det samme. I forhold til basisåret lønnen steget 33% dertil, 27% dertil og 13% dertil.
vi tager lige hurtigt og tager for eksempel et rugbrød. Det kan vist godt lige være, hvis jeg passer meget på. Så tager vi pris. Det var så på et rugbrød og indeks. Og jeg ved ingenting om rugbrøds pris, så hvis det er urealistisk, så må jeg bare være over med mig. Det er sådan set for ligegyldigt. Lad os sige, at det der rugbrød, det kostede 10 kroner her. Det kostede 11 kroner her. Så kostede det 9 herinde. Og så kostede det 14 her. Godt. Hvis det var tilfældet, så laver vi et nyt indekstal. Den her gang er det indekstal for rugbrød. Vi vælger samme basisår. Det er meget vigtigt, hvis vi skal sammenligne. Så ved vi, at 9% af sig selv, det giver 100, så basisåret har indekstal 100. 10 i procent af 9, 10 divideret med 9 gange 100, det giver 111 som indekstal. 11, det giver 122. Og 14 divideret med 9, det giver 15, 45, 155, tror jeg nok. Og nu er det, at vi kan bruge det til at sammenligne, for det kan du købe med flere rugbrød for din løn. Det er jo der, det begynder at betyde noget, om du har fået lønstigninger. Altså, frem til år 2005, der følges de to indekstal vældig godt ad. Din løn er steget ganske lidt mere end rugbrødet. Frem til år 2010 er din løn løbet lidt fra rugbrødet, og frem til år 2015, hvor der virkelig sker noget, der er din løn blevet udhulet, hvis man kun skulle se på rugbrød. Nu består din husholdning nok af lidt mere end rugbrød, så man kunne lave en masse indekstal for varer, du køber. Og hvis du så generelt ser, at din løn stiger mere end vareprisen, jamen så er vi inde i den udvikling, du kan lide, hvor du får mere købekraft for din løn. Stiger varepriserne mest, så bliver du fattigere, selvom du har lønstigning. Godt. Det var sådan, som man konstruerer indekstallene. Så vil jeg vise jer, hvordan I lettest kan regne med dem. Sådan. Vi stiller sådan et skema op igen. Den her gang gider jeg ikke skrive overne, fordi de er sådan set ret lige. Det kan være et eller andet. Det kan være prisen på en computer af en bestemt type. Det er en af de få varer, der bliver billigere, hvis det er den samme model. Nej, nu står det lige der. Det er sjovt. Sådan her. Og vi kan for eksempel sige, at det der, det var basisåret, men ja, vi kan bare tage et basisår herinde, så vi ikke har det første. Det er basisåret. Hvis vi så godt. Hvis vi nu gerne vil udregne, hvad er indekstallet her, så kan vi bruge de regneregler, vi havde før, men vi kan også bruge en genvej, som vi har brugt meget her i klassen. Vi laver en lille kasse rundt om x. X vil altid ende med at være en brøkstreg, hvor to tal skal gange med hinanden, og det skal divideres med det tredje. Det er jo den måde, vi tager procentregning. Vi skal tage det i procent af noget.
Og reglen er, at hvis vi skal igennem kassens side, så skal det stå over brøkstregen. Vi går også igennem kassens side for at komme hen til de 100. Og når vi går igennem hjørnet, så går vi nedenunder. Der har vi, hvordan vi regner x ud. Sætter vi y til at være værdien her, så gælder præcis samme regel. Vi skal forestille os, at det her søjlerør, den fra y går vi igennem en side for at komme hen til 6.200. Vi går igennem en side for at komme ned til 80. Og vi går igennem et hjørne for at komme hen til 100. Og så har vi det. Jeg kan godt prøve på at vise, at det er det samme, vi gjorde før. Et indekstal, det er det der tal taget i procent af 6.200, altså 5.900. Vi skal tage det i procent af det andet tal, 6.200, og vi skal gange med 100 for at gøre det til procent. Så metoden virker, og det er en nem måde at regne med indekstal på. Ja, jeg tror, det er det, jeg vil sige om det her.